Hej. Det er din research dag i dag, hvor du skal prøve noget, du ikke har prøvet før. Du talte om, du godt kunne tænke dig, når du ikke skulle svømme længere, at prøve at fange banditter. Ja. Og være politibetjent. Ja. I dag skal du prøve noget, der er lidt sejere. Hallo. Kent. Hej. Kent. Og John. Velkommen. Hej. Vi er professionelle livvagter. Okay. Vi har lavet sådan et lille program til dig i dag. Ja. Så du kan prøve at se, hvad det er, vi går og laver til daglig. Hvis jeg skulle være livvagt, så ville det gå helt galt. Altså, jeg er slet ikke typen, som der sparker på folk. Jeg kunne forestille mig, at når man er blevet verdensmester i svømning, så har man arbejdet meget med selvdisciplin. Og det kan man formodentlig godt lade gå ud over andre. Jeg tror, hun er en fremragende stresser. Hun har da i hvert fald helt sikkert fysikken til det. Nogle af de ting, som man skal være uddannet indenfor, det er sådan noget som avanceret køreteknikker, selvfølgelig kunne håndtere bilen, nærkamp, skydning, eksplosiver, sprængstoffer, førstehjælp. Så der er mange ting, man skal være uddannet indenfor. Så lad os gå udenfor og så prøve nogle af de her ting i praksis. Alrighty. Jeg synes, det lyder super sejt og spændende og sjovt, så ja, der må godt være knald på. Ja, umærket power. Det er vigtigt sådan, træk benen lige op. Okay, sådan her. Ja, lige præcis. Ja, udmærk. Ja. Kør langsomt her. Sæt benen derovre, ja. Ja. Og så kører du bare armen tilbage, og så lejder han ligesom bare bagover og falder ned bag ved dig. Kaster ned over ham. Og så? Op. Op. Fat i armen. Vi har vippen, der sidder herinde. Du sidder her foran som vippansvarlig. Kommer kørende herfra. Inden for bilen orienterer dig, er livvagten på plads. Det er de. Så stiger du ud, fuldstændig som vi har øvet det. Observerer rundt. Placerer dig her. Kigger. Okay, han er klar. Du går i hernede af, og du går bare her og observerer. 360 grader. Så lige pludselig kommer der et angreb. Trækker vippen. Go! Oh. Ja. Det her, det var super sjovt. Total adrenalin pumpende rundt i kroppen, og da jeg sad der i bilen. Altså, jeg prøvede at sætte mig rigtig meget ind i det, så jeg blev rigtig nervøs og virkelig klar for det hele. Så det var super fedt. Rigtig fed oplevelse. God indsats. Det er gået rigtig godt. Lav sådan en lille diplom her til dig. Wow. Som minder om det, vi har lavet i dag. Tak. Tillykke med det. Tak. Tusind tak. Godt, det har været super fed oplevelse. Det er da helt klart noget, jeg vil være stolt af at vise frem, så det skal der i glas ramme. Og du fik guld? Ja. Du fik guld. Og jeg fik guld, helt sikkert. Ja. Det er så vant til. Jeg føler mig stadigvæk meget uforberedt. Så nervøs for, hvordan det skal gå.